Jeg er lige ankommet til Beijing fra nogle dages ophold i Ydermongoliet. Og formålet med turen her til Beijing, det er at tage den nye tibetanske jernbane op til Lhasa, for med egne øjne og ører at opleve, hvilken indvirkning den jernbane vil få på det i forvejen meget anspændte forhold mellem den oprindelige kinesiske befolkning og så den tibetanske befolkning. Når man er turist i Kina, så føler man sig virkelig som en statist i et cirkus. Det er en utrolig velsmurt maskine, og man kan virkelig fornemme, at her er noget, den kinesiske stat har været inde og styre og planlægge og finansiere. Det er hånden ned i din lomme hele tiden. Der er afgifter på alt. Og det du bliver eksempelvis på en tur op til muren, trukket med igennem bagefter for at se på af silke og jade og mængvaser, det er 5 gange så dyrt, som hvis du går ind på markedet og forsøger at købe det. Men det er, at du bliver præsenteret for det på en måde, der gør, at rigtig mange mennesker trækker kreditkortet op på de her ture. Omkring økonomien og levestandarden i Kina, så skal man jo huske, at der i Kina er en befolkningsgruppe, som har lige så stor en købekraft som den vesteuropæiske befolkningskøbekraft. Og man skal også huske, at den befolkningsgruppe er lige så stor som hele den vesteuropæiske befolkning. Men det efterlader jo stadigvæk over 1 milliard mennesker med en levestandard, som er fra, skal vi sige, et vesteuropæisk niveau, og så ned til noget, der svarer til noget blandt de 5 fattigste lande i verden. Generelt var det lidt svært at få kineserne til at udtale sig, lige snart man stillede spørgsmål omkring Tibet. De fleste vægrede sig noget ved at udtale sig offentligt, eller til mit kamera omkring det spørgsmål. Can you please give me your opinion about the Chinese building that railway up to Tibet? It was a huge challenge for them to build it. And you think it's worth it? Yeah, I think the Tibet railway, that is a good construction, you know. That is. Her var det endelig lykkedes mig at finde en engelsktalende chauffør sammen med det hotel, jeg boede på. Og han blev så både min guide og chauffør i de dage, jeg var i Beijing, og var blandt andet meget behjælpelig med at finde rundt og finde, hvad skal man sige, ikke deciderede turist-ting. Selv i en by som Beijing er der jo kæmpe stor forskel på, skal vi sige, levestandarden. Her bor folk i 100 millioner kroners paladser, mens andre bor i det, vi kalder kantonerne. Herinde i kantonerne, der har
Regeringen lavede toiletbygninger for at prøve at højne standarden. Der var ikke indlagt, eller der var ikke toiletter i alle husene. Og så har man med nogle 5, 6, 7 blokkes mellemrum lavet et toilet, som består af 2 sektioner, et for herrer og et for damer. Og så må man hen og stå i kø her om morgenen for at komme på toilettet. Og det var sket, når jeg gik rundt hernede og forsøgte at filme det der menageri om morgenen, så blev man meget sur på mig. Man ville ikke filmes i sin morgenkåb her foran toiletterne. Overalt i Kina bærer det jo præg af, at der er mange kinesere, der er overflod af personale overalt. Og det er også inklusiv tilstedeværelse af militærpersoner overalt. Der er vagter og militærfolk overalt i Kina, hvor du går rundt. Her har jeg så inviteret Suki, min kammerat fra Ydre Mongoliet, og hans kone og hans søster, ind på den danske restaurant, Den Lille Havfrue, hvor vi er inde og nyde en dansk frokost med lidt sild og lidt mørbrabøffer med brun sovs og løg til. Her er vi nede i snackgaden i Beijing, hvor man kan købe alt, hvad der er spiseligt. I Kina spiser man jo alt, hvad der har 4 ben og vender ryggen opad på nær borde. Om så det er skorpioner, så skal de bare marineres lidt i chiliolie og frityresteges. Og som man ser her, så er græshopper og søstjerner og hvad der ellers sådan er af levende, det spises. Her interviewer jeg en professor fra et landbrugsuniversitet i Beijing. I'm interested in hearing what the opinion of the population in Beijing, in the original part of China, what is their opinion about that railway? We're interested in that railway because that one we can make a reach of the Tibet. Now I think originally we have a policy made by the fourth emperor of Qing, what we call the Kangxi Emperor. Essensen af interviewet, det var, at han mente, det var historisk forsvarligt af kineserne at okkupere Tibet. Der var selvfølgelig nogle ting, som han mente kunne have været gjort anderledes, men det ville det altid være i en sådan situation. Omkring jernbanen var han af den opfattelse, at det var en helt fin ting. Han mente, det ville udglatte gnidningerne imellem Tibet og Kina, forstået på den måde, at samhandel og samme eksistens, som jernbanen ville være med til at knytte, det ville hjælpe på de kulturelle misforståelser, der efter hans mening havde været årsag til nogle af de gnidninger. Jeg sidder nu her i mit hotelværelse i Beijing og er ved at pakke og gøre klar til det, jeg vil kalde den store togrejse. En tur, der går her fra Beijing og hele vejen op over Himalaya-bjergene og op til Tibets hovedstad Lhasa. Det skulle være en af de største ingeniørbedrifter i nyere tid i Kina. Toget kører på permafrost, skinnerne er lagt på permafrost, og toget kører i op over 5.000 meters højde. Det har været en teknologisk sejr for kineserne at få bygget den jernbane op til Lhasa. Men det har samtidig også været et kæmpestort politisk slagsmål. Det har faktisk delt befolkningen i hele Kina i 2 grupper. Den ene gruppe, som mener, at toget vil være med til at udvikle et stærkt underudviklet område op i Tibet, op i Himalaya-bjergene, og at det vil give dem mulighed for at få en højere levestandard, fordi handelen med resten af Kina og dermed resten af verden bliver forøget, eller mulighederne for handel bliver forøget. Fragten af gods op til Tibet bliver væsentligt billigere, og det bliver hurtigere og billigere for den enkelte person at tage turen fra Tibet og til den centrale del af Kina. Og
den anden del, som mener, at det vil få den konsekvens, at der vil komme en meget større indvandring af kinesere fra den resterende del af Kina op til Tibet, og at det derfor vil blive meget vanskeligere på sigt igen at løsrive Tibet fra Kina. Her er vi så kommet til verdens største banegård i Beijing. Det var et utroligt velorganiseret sted. Da jeg kom ind på banegården og skulle købe billet, var det lidt af en udfordring. Alt var på kinesisk. Men efter nogen tid søgen fandt jeg et lille skilt, hvor der stod English på, og så gik jeg hen til den luge og kom hen. Og da jeg så begyndte at snakke engelsk, så gik vedkommende. Og så tænkte jeg må hellere blive stående. Og da jeg havde stået i 4, 5, 6 minutter, utrolig lang tid, så dukker der så en person op, der kunne cirka 25 ord på engelsk. Men efter en times tid, så lykkedes det mig at få købt en billet fra Beijing til Lhasa. Togturen var utrolig spektakulær. Det er nok en af de 5 mest spektakulære togture i verden. Selve bygningen af jernbanen anses for at være en af verdens største ingeniørbedrifter. Man sammenligner den i ingeniørkredse med amerikanernes månelanding i sin tid. Men udover det er det også en tur, som byder på en utrolig varieret natur. Vi starter ned i Beijing, Xi'an, i det kinesiske spisekammer, hvor vi kører igennem frugtbare jord med kæmpe store områder med rismarker og grøntsager, og kører op igennem forbi den gule flod, igennem nogle bjergeområder, meget grønne, smukke bjerge, og ender op i Himalaya-bjergene, hvor vi ligger og kører i 4500-5000 meters højde i lange perioder mellem sneklædte tinder, og vi kører forbi en af verdens mest vandrige søer og ender nede på det tibetanske plateau i gold natur i ca. 3500 meters højde over havet, hvor Lhasa ligger. Nu er vi stoppet her på Lars Tønskids mark i 4800 meters højde. Og jeg håber fandme ikke, det er noget alvorligt, fordi det gør edderpærkmål i kraniet. Jeg sidder lige her på mit hotelværelse og reflekterer lidt over, hvad det egentlig var, der skete i dag. Lige for at resumere, så var jeg kommet op fra Beijing i går med toget her til Lhasa. Og jeg havde flere gange i løbet af dagen i går været nødt til at tage ilt. Det var virkelig begyndt at sætte sig. Begyndende højdesyge, kriblen i fingrene og meget kraftig hovedpine. Og i morges stod jeg op og prøvede på at spise lidt morgenmad og gik mig en tur. Da jeg kom tilbage til hotellet, var jeg inde på toilettet nede i receptionen og kiggede mig selv i spejlet, og jeg var helt mørkeblå, rødlig, mørkeblå i hovedet, og mine øjne, de var sådan helt gule-røde. Jeg blev enig, og jeg havde meget, meget kraftig hovedpine, og jeg tog nogle flere smertestillende piller, men det hjalp ikke rigtigt. Og til sidst der var jeg nødt til at gå hen i receptionen og bede dem få fat i en læge. Og det tog et kvarter, så stod der en læge og en sygeplejerske op på mit værelse. Men de var meget professionelle, og i løbet af ganske kort tid, så har jeg fået en indsprøjtning, og jeg har fået et drop. Og nu sidder jeg egentlig her på mit værelse og har det helt fint, og klokken er omkring 10. Og jeg er ved at gøre klar til at gå i seng, og har egentlig en god fornemmelse i maven.
om at jeg får en rolig nat. Jeg står her foran Potala, buddhismens største helligdom, eller i hvert fald en af de største helligdomme inden for den buddhistiske tro. Det er jo stedet, hvor Dalai Lamaerne igennem tiden har boet. Og som I kan se, så ligger der en masse buddhister på fortorvet foran Potala og beder. Det er formentlig en pilgrimsrejse, de er ude på. Så vi kan se, så går folk andægtigt bagom de, der ligger og beder, for ikke at forstyrre. Og man stille og roligt bag om dem, selvom fortorvet egentlig ligger imellem de bedende og Potala. Det er lidt smule upraktisk i forhold til trafikken, men okay, det er jo traditionen her. Og det vi så ser, det er en kinesiske soldater, som provokerende vader lige ind foran. Overalt i Lhasa, ligesom her, er der byggerier af boliger i gang. Og man fortæller mig en sjov historie om, hvem det er, der flytter ind i de nye bygninger. Det er blandt andet personalet ved klostrene herude, som nu får løn og får en sum penge fra den kinesiske regering til at bygge sig et hus og få råd til at bo i en lille lejlighed og få løn for at være præster og personale i klostrene herude. Og set i lyset af, at de for nogle ganske få år siden var jagtet vildt af den kinesiske regering, så er det jo en ganske spændende udvikling. Så er der igen kinesisk kontrol. Alle steder er der kontrol. Alle steder skal der betales en lille bitte smule penge, sådan at det kinesiske system er godt og velsmurt. Broen her er bygget på piller. Der er banket 35 meter ned i undergrunden, for at være sikker på, at den ikke kan flytte sig i permafrosten. Det her det er en af flere 100 kilometer broer, der er bygget dels over floder, men også i stor udstrækning over sumpområder. Nogle steder har man jo skulle lave nogle kæmpe opfyldninger, og derfor har man valgt også del for ud fra et naturbeskyttelsessynspunkt at lave piloteringer og støbe fundamenter og bygge broer i stedet for. Her er vi på vej ind til en meget, meget stor jernbanestation, som ligger i et relativt øde område. På vej op kan jeg huske, at vi stoppede det her sted, og det undrer mig meget, hvad man har lagt så stor en togstation for. Vi kører nu ind til en stationsby, som ligger i en lille bitte landsby, cirka 70 km fra Lhasa. Og den virker pompøs, og det virker fuldstændig forkert i forhold til byens størrelse og bygge sådan et kompleks. Det er 20 gange det trinbræt, vi har fået lavet i Nørre Uttrup i Aalborg, hvor vi har et befolkningsgrundlag på 50.000. Her er der måske 5.000. Men når vi holder her og kigger, kan vi jo godt se noget af årsagen til det. De der meget grønne bjerge derhenne kunne godt tyde på, at de indeholder meget store mængder af kobbermalm. Her interviewer vi så en tibetansk familie, som bor lige klods op ad den nybyggede jernbane. I would like to ask this gentleman what his opinion is having a new train coming in his backyard. Would you be able to translate that for me? Okay. De konstaterer sådan set bare, at der var kommet en jernbane igennem deres jord, og det var sikkert meget godt, men de kunne ikke lige se, hvad de skulle bruge den til. He said that this train come here is good, but they cannot have any good things
for that. Can you also ask him about the noise? Is it okay with the noise coming from the train? How many trains a day is passing? Og om de var tilfredse med den støj, der kom fra jernbanen. Det har de ikke sådan rigtig taget stilling til, og jeg spurgte dem også, om de har overvejet at klage over det. Men selve fænomenet med at formulere en klage var slet ikke noget, der var i deres tanker. Og hvem de skulle klage til, det havde de overhovedet ingen anelse om. Used for melting by the butter tea. Yeah. Old one. During that time have machine, but this before use this one. But this Som det jo med al tydelighed fremgår, så er der jo en kæmpe stor forskel på levestandarden hos den her familie, og så en familie i den første del af Kina, hvor vi var i Beijing-området. This food for the water. All this put the water there, you can use slowly use. Because they inside don't have the water. All the water have problem. They will go very far west. Check this one. Then go very far west. Thank you. Guiden, han byder lige værtsfamilien her en cigaret til vores yak-te, som de har været så gæstfrie at invitere os ind på. Det her er jo langt fra en vestlig standard, men er meget almindeligt på de her kanter. Det vi ser i baggrunden op på det røde skab, det er yak-lort tørret, så det er klar til at komme på komfuret. Her ser vi så indgangen til en af de mange tunneler, der er lavet i forbindelse med jernbaneprojektet. Den her er 2 kilometer lang. Flere af dem er boret igennem løse bjerge. Jeg har ikke så meget forstand på tunnelbyggeri, men ifølge de informationer, jeg har fra officiel kinesisk side, så har det været en udfordring af international karakter og med stor international bevågenhed omkring den teknik, som kineserne har udviklet til at bruge de tunneler igennem permafrosne bjerge. Vi står her ved en bro, der går over floden, som bliver brugt til daglig af tibetanere, som skal over til deres dyr på den anden side af floden. Og jeg har bedt vores tibetanske guide om at prøve at finde stemplet for myndighedsgodkendelsen af den her konstruktion. Og han har forgæves forsøgt at lede efter den. Jeg har lige haft en længere samtale med en veluddannet tibetaner, som igen er den opfattelse af, at den her jernbane, den kun fører skidt med sig. Det de gør, det er, at de sætter sammenhæng mellem den kinesiske indflydelse og den kinesiske undertrykkelse, og så et teknologisk fremskridt. Jeg tror, forklaringen på det skal ses i den måde, Dalai Lama kører sin propagandamaskine på. Nemlig ved det, at for meget fremskridt og for meget teknologi er det onde. Det er sådan i det her land, at det er stort set af kineserne, som sidder på alle de gode poster, der sidder med al viden, og som følge deraf også har magten alle steder. Og det kan godt være, at det er en bevidst strategi fra den kinesiske myndigheders side. Men til gengæld må man så sige, at den strategi, der så bliver ført af Dalai Lamaen, den er direkte vand på kinesernes mølle, som det ser ud nu. Potato. Yeah, that's a potato, yeah. Yes. It's the small. This all Tibetan grow this one. Yeah. This easily grow. We can. This is chili. Yes. Very hot. Also grown here in Tibet, or yeah. Then this tomato. Ja. Det er ikke et sted, det er alle steder. Vi er inde på en lille bitte restaurant og spiser vores frokost. Og op på væggen hænger der sådan en officiel poster fra, skal vi kalde det kinesiske forherlighedsministerium, som fortæller om alle de herligheder, der kommer fra Kina. Men det er ligesom mit indtryk, at det praller en lille smule af på tibetanerne. De er ikke så imponerede. Det vi er vidne til her, er lidt af en underlig tradition i
blandt buddhister i Tibet. De her pagoder, de er på vej til Lhasa, og de kan være kommet flere hundrede kilometer fra. Og herfra har de altså 70 kilometer tilbage. Og der skal de altså gå på den her underlige måde og smide sig ned på jorden, som en part af et religiøst ritual. Det her, det er jernbanestationen i en by med 200.000 indbyggere. Et fuldstændig unødvendigt, massivt monument. Det kunne være sjovt at vide, hvad kinesernes skjulte dagsorden er ved sådan en byggeri som det her. Om de ser en millionhovedstad her i løbet af nogle ganske få år. Hvem ved? Det vi ser her, det er Lhasa. Og det er Lhasa, et helt andet Lhasa, end det jeg så for 3 år siden, da jeg var her. Det her er en velfungerende by med en fantastisk infrastruktur. Forberedt for noget, der er meget større end det er nu. Det, at der nu er kommet en fast togforbindelse til det centrale Kina og helt op til Beijing, gør jo, at der vil komme en økonomisk vækst i Lhasa-området. Generelt må jeg sige, at mit indtryk er, at tibetanerne får for lidt ud af den økonomiske vækst, der bliver skabt for øjeblikket i Tibet. De er ikke velorganiserede nok, de er ikke dygtige nok, de er ikke veluddannede nok til ligesom at få deres andel. Når man taler med den enkelte kineser på gaden i Kina, så er der også en stor forståelse for det, der foregår. Om man er tilfreds med tilværelsen som sådan. Selvfølgelig findes der også fattige kinesere, og selvfølgelig findes der også nogen, der er utilfreds med tilværelsen i Kina, ligesom det gør i resten af verden. Men der er en markant forskel på tilfredsheden i Tibet og så i resten af Kina. Og det kan der selvfølgelig være mange årsager til. Men jeg er ikke utilbøjelig til at tro, at en stor del af den utilfredshed, det skyldes med stor respekt for Dalai Lama, hans enorme propagandamaskine. Sådan overordnet filosofisk, så kan det godt være, at det på 1000 års sigt var det rigtige, han gjorde. Men lige nu tror jeg, at en eller anden form for politisk tilnærmelse vil være på plads. Og jeg tror også, at en form for selvstyre eller selvstændighed vil være nærmere inden for rækkevidde, hvis der kommer en tilnærmning. Men det kan kun være min egen private holdning til tingene.